Sebastian, du har lige fået dit mål mod FC Helsingør kåret som 2020's bedste mål i SIF. Kan du selv sætte lidt ord på målet? Ja, det sidder rimelig godt i erindringen, så det kan jeg godt. Jeg tror, jeg får en bold fra Klynge ind på midten, og synes egentlig, jeg får et rimelig skidt touch på den, men man kommer så videre derfra og kommer forbi den første mand, og så den anden, og så tænker jeg, hvorfor ikke lige så godt fortsætte den her dribletur, og så kommer jeg ind på feltet og tænker, hvorfor ikke prøve chancen, og så trykker jeg af, og så går den heldigvis ind, og ja. Det var bare et super dejligt mål at få scoret. Heldigvis gav det ikke 3 point, men ja, jeg er glad for målet i hvert fald. Overvejede du på noget tidspunkt at aflevere bolden, eller havde du med det samme bestemt dig for, at du skulle gå direkte mod mål? Nej, jeg ved det ikke rigtigt. Jeg tror bare, da jeg kom forbi den første mand, der tænker, at nu giver det chancen og går selv, og det lykkedes heldigvis. Så, ja. Og dit mål, det var et af mange gode mål i 2020. Hvorfor tror du lige, det er dit mål, der har fået flest stemmer? Det ved jeg ikke. Det er et godt spørgsmål. Jeg synes, der er mange gode mål, men det er måske et rimelig unikt mål, men det er ikke hver dag, man ser, at en spiller han tager turen selv sådan fra midten af cirka, og det bliver forbi et par stykker, så ja, måske fordi det er et unikt mål. Og, ja. Og så indtil videre har du scoret 6 mål i den første del af sæsonen. Kan vi forvente lige så mange mål fra dig i foråret? Det håber jeg, når man kan. Men ja, jeg synes, det har været okay her i efteråret, men ja, nu må vi se, hvad foråret bringer. Det er svært at sige, men jeg går derefter og scorer hver eneste kamp, så ja. Og så, hvad er dine sådan generelle forventninger her til det nye år? Få så meget spilletid som muligt, vinde en masse kampe, og ja, bare blive ved med at forhåbentlig lave mål og assist, og ja, få 3 point forhåbentlig hver eneste uge med holdet.